I episode 4 af Nørdens Tips og Tricks skal vi kigge på fænomenet brydning af lys og om hvordan man kan bruge det kreativt i sin fotografering. Jeg vil primært benytte det engelske udtryk for brydning af lys, nemlig refraction, da jeg arbejder med engelske begreber i det daglige. Når jeg senere kommer med tips og tricks til f.eks. Photoshop, vil versionen ligeledes være på engelsk, og derfor giver det god mening for mig at gøre det på denne måde. Hvad er så refraction, spørger du måske. Kort fortalt, så er det, når lys det bevæger sig fra et transparent medie til et andet. Hastigheden, hvorved lys bevæger sig, er forskelligt alt efter, hvilket materiale der er tale om. Hastigheden i f.eks. luft angives som 3 gange 10 i 8 meter per sekund i daglig tale. Den præcise hastighed, den kan du se på skærmen her. Refraction det kan også opstå, når vi taler lydbølger og bølger i vand. Der findes en masse information på nettet, så fremt man ønsker at dykke yderligere ned i disse emner. Reglen, der ligger til grund for refraction, når vi taler lys, den hedder Snells lov/regel. Jeg er dog langt mere en praktiker end et matematisk orakel. Jeg vil derfor langt hellere vise nogle praktiske eksempler og lade dem med formlerne være forbeholdt dem, der er skrappe til det. Lysbølger bevæger sig i lige linje, så længe vi taler om det samme medie. Så snart lysbølgerne rammer et andet medie, vil lysbølgerne enten bevæge sig langsommere eller hurtigere. Rejser lysbølgerne fra et langsomt medie til et hurtigt medie, vil lysbølgen afbøjes opad, og tilsvarende nedad, hvis den rejser fra et hurtigt medie til et langsomt medie. Lad os starte med et ganske simpelt eksperiment. Her der har jeg et glas med vand. Heri der nedsænker jeg en blyant, og som det tydeligt fremgår, så afbøjes lyset, når det går fra luft og til vand. Derved ser det ud som om, at blyanten bøjer, samtidig med, at glasset med vand det virker som et forstørrelsesglas. Et andet eksempel på refraction, der er lidt mere specielt, det er som følger. Her der er en iPad, der viser en pil på skærmen. Fører så et glas med vand ind foran, så ser det ud som om, at pilen den skifter retning. Det er i øvrigt nogle af de samme principper, der benyttes i prismer og optikker til at afbøje lys, så vel som i det menneskelige øje. Nu skal vi bruge vores viden til at genskabe et foto, jeg lavede i sympati med ofrene og de pårørende ved terrorangrebet i Paris, november 2015. Fotoet består i al sin enkelhed af 3 stykker vinglas placeret lidt forskudt fra hinanden. Jeg hælder først vand med rød frugtfarve i det venstre glas. Dernæst blåt vand i det højre glas. Det interessante opstår, når der hældes postevand i glasset i midten. Nu vil der på grund af lysets brydning i glasset og i vandet fremkomme det franske flag tricolore. Jeg synes selv, det var en smuk gestus dengang. Det var i hvert fald tanken bag. Sammen med refraction vil der også ofte være tale om en refleksion. Her gælder reglen, at indgangsvinkel er lig med udgangsvinkel, som man kender det fra f.eks. billard. Den viden kan man bruge, hvis man skal filme eller fotografere en person, der bærer briller. Når man har denne regel i baghovedet, er det enkelt at undgå refleksion i brillerne, så fremt det er den effekt, man ønsker. Nogle gange kan det være, at man ønsker netop denne effekt, og så gør man naturligvis blot det modsatte. Emnet refleksion vil jeg tage op i en senere episode af Nørdens Tips og Tricks. Jeg tør allerede godt love nu, at der bliver tale om en lidt anderledes episode. Her vil jeg bevæge mig væk fra vante rammer og prøve at løse en aktuel problemstilling for en god og vanvittigt dygtig kollega. Jeg tænker, vi smider en teaser ud på et tidspunkt. For mig er viden om lys altafgørende, både når vi taler foto og når vi taler video. Den viden, jeg har opbygget igennem årtier, hjælper mig til hurtigt at få den lyssætning, jeg ønsker. Dermed så kan jeg arbejde mere effektivt og professionelt. Jeg har altid ment, at det er bedre at forstå, hvorfor tingene virker, som de gør, end at skulle huske en masse udenadslære. Er den grundlæggende viden på plads, så kan man som regel tænke sig til resten, når man støder på en udfordring. Jeg
Jeg håber, at denne episode har gjort dig nysgerrig på at vide mere om emnet refraction og om lys generelt. Tak fordi du så med. Vi ses.